Jeg har her fundet 5 forskellige statistiske materialer til opgave 2. Den første er en tabel over ulighed i personindkomster, hvor vi kan se om fra lav til høj indkomst, fra højeste indkomst blandt laveste 10%, og så hele vejen op til højeste indkomsten i forhold til 75%. Og der kan vi se fra 1990 til 2013, ud det vil vi kunne lave en lineær regression og se, hvordan det har ændret sig i løbet af årene. Vi kan også på den måde sammenligne fra højeste indkomst, laveste 75% indkomster og den med 10%. Den næste er holdninger til lighed og ulighed, hvor der er blevet spurgt, om forskellen i indtægter og levestandard er for store, så kan vi se, hvordan der er blevet svaret der. Og der kan vi også se, om holdningerne omkring det er blevet ændret. Der er også noget om indtægtsudjævningen er gået tilstrækkeligt langt. Man bør stræbe efter at afskaffe alle samme økonomiske vilkår, og om de så er enige og uenige, og på den måde kan man ligesom sammenligne og se om, hvordan holdningerne har ændret sig. Den næste er en figur over social arv, hvor vi kan se, den her over til venstre er 35-årig med videregående uddannelse fordelt efter hjemmebaggrund, og den anden er det samme, bare med 35-årig på kontanthjælp. Og her kan vi så sammenligne, hvordan forskellen er, hvordan at dem med en videregående uddannelse har en stærk baggrund, og dem på kontanthjælp har en svagere baggrund, eller der er flere, der har en svag baggrund til i betragtning af dem med en videregående uddannelse, og vi på den måde sammenligne og se, hvad social arv ligesom gør. Den næste er indkomstulighed i Danmark i 2013, hvor vi kan se, hvor den blå streg er bruttoindkomster for personer, og den stiplede linje er referencelinje indkomstulighed. Og så kan vi se, den her op af y-aksen er procent af indkomstmassen akkumuleret, og den x-aksen er første decilgruppe, anden decilgruppe og så videre. Og vi kan så se, hvordan at bruttoindkomsten er forholdsvis lavere, end hvad den ellers burde være. Og den sidste kan vi se, hvordan sociale klasser i Danmark er fordelt, hvordan at der er lige over 1%, der er overklassen, og hvordan det er fordelt ud og ned. Og her kan vi også sammenligne, eller bruge på en lineær regression og se, hvordan det ligesom har ændret sig op gennem årene. Vi kan også se for kvindernes andel i de sociale klasser, og hvordan det ligesom har ændret sig. Og vi vil så kunne se sådan, med lineær regression, vi vil kunne gå videre og så på Inspire udregne, hvordan det måske ville se ud i år 2015, hvis udviklingen fortsat, som den har gjort hidtil. Det var så de 5 materialer, jeg har valgt.